Denne gang, der skal vi se, om det lykkes at sætte de to halvdele af bilen, som jeg byggede sidst sammen, til en hel bil. Og nu har jeg lige tegnet de der fra sidst. Og så skal jeg prøve at regne ud, hvordan man får plads til, at der skal være en person i midten. Og først så skal vi lige have målt afstanden, så det bliver helt rigtigt. Altså jeg har godt nok skrevet 21 cm, men jeg lægger altså lige 5 cm til. Fordi det er meget rart, at der er lidt plads, man kan røre sig i. Nu tegner jeg nogle streger, som det er meningen, jeg skal lime indenfor. Fordi så kommer der ikke lim de forkerte steder. Det har jeg også vist før. Der hvor det skal tørre, der sætter jeg den der tunge skummerlist. Og den kommer ind nu, for nu er det tørt. Det næste, det er, at jeg vil lave sådan en stiver til, og det laver jeg ud af pap. Og der skærer jeg det lige. Det bliver bøjet, som man kan se. Og der er sådan en snip, jeg ikke har skåret af. Og det er der simpelthen, fordi at når man bøjer den, så er der noget ekstra, noget man kan lime fast. Og så holder det vinklen meget bedre. Prøv at se, så passer det. Det skal selvfølgelig lige have noget lim. Og så trykker det sammen. Nej, hvor blev det bare perfekt. Så skete der en fejl. Og det var, at jeg kunne ikke finde malertæppet. Og derfor så brugte jeg gaffer, fordi jeg tænkte, det sidder godt fast. Men det får vi at se, hvorfor det er en dårlig idé. Det næste stiver, det har jeg valgt at lave ud af træ. Fordi det må godt være lidt stærkere end det der pap, jeg lavede før. Fordi at den mekanisme, der skal til, så jeg kan bære bilen, imens jeg går rundt med den, den skal sidde på det der stykke træ, har jeg regnet ud. Det får lige nogle skruetvinger. Og nu er det tørt. Og så kan vi komme videre. Så tager jeg lige gaffaen af, og der kan man med al ønskelig tydelighed se, at det var en dårlig idé, fordi der ryger en masse pap af. Så er det tid til forrude og kølerhjelm. Forruden, den er altså tegnet på bagsiden, fordi der skal den passe. Og så det var meget nemt at lige tegne den, og så sådan der kom det jo bare til at passe. Og kølerhjelmen, det bliver en lille smule mærkeligt, fordi at den har en underlig form. Den kommer til at gå ligesom op over de der forskærme, som jo ikke er runde, men er lidt kantede på hver sin underfundige måde. Og jeg gør det ved at måle, hvor langt ind, og hvor langt er den skrå, og hvor langt er den hen. Og det der med parabler og Pythagoras, det kan man slet ikke bruge her. Det er måske meget godt, fordi det kan jeg slet ikke finde ud af at regne ud. Her kan man se, at noget af det, jeg skal skære lige, og noget af det, jeg skal skære skævt. Og det ender det jo med at passe. Det plejer det at gøre, og det gør det også denne her gang. Nu tegner jeg nogle streger, og de skal bruges til, at jeg vil sætte noget nede under, som jeg kan lime kølerhjelmen fast på, så den ikke bare kan vippe. Det er slet ikke meningen, der skal moser i, så det er der ingen grund til, at den kan. Nu laver jeg det der trick med sådan nogle bøjelige stykker pap, som er rigtig gode som slags vinkler til, at når man skal sætte en plade fast på en vinkelret plade, eller hvad det hedder. Her laver jeg først den, hvor vinduet skal sidde, og der har jeg hugget nogle klemmer, og det er smadret smart, fordi de holder sammen på det, og så er det nemmere at få af igen. Men det kan jeg jo ikke bruge der. Der er jeg nødt til at bruge mit fantastiske male til en gang til. Og det holder jo også rigtig godt. Så får den lige noget der i den anden side også. Så tørrer det, og så er det allerede klar igen. Af med malertapen. Der er en hel masse, og det koster heldigvis ikke særlig meget. Nu skal vi se, om det passer. Og det var jo lige præcis det rigtige sted, det kom til at sidde. Det er jo så mange gange, at man er utrolig heldig i løbet af sådan et projekt, synes jeg. Nu er jeg ved at tegne den der spids, som skal være på køleren. Og det kan man huske, hvis man kan huske det fra den der bil, jeg tegnede allerførst. Og det er jo en dejlig bil fra 1965, som jeg godt kan lide, fordi den har den spids der. Det jeg skar af, det gemmer jeg, fordi jeg skal bruge det til senere, når jeg skal lave
noget mere af det der nede under. Nu presser jeg lige de der to forskærme lidt sammen, så det passer endnu bedre, og så det kan holde, imens jeg limer, og imens limen den tørrer. Og den passer stadig, og det er fantastisk. Og den får lige noget malertape til at holde sammen, imens den tørrer. Nede i forskærmen, der ligger jeg lige nogle brædder på, fordi at ellers så kan det jo ikke nå ned og trykke på det, der skal males. Bagsmækken, den får de der sjove vinkler af pap igen, fordi det bliver jo nemmere, når først man har lavet måden, man skal gøre det på, så bliver det nemmere og nemmere. Så det går hurtigere og hurtigere, når man ikke lige skal regne den ud hver gang. De bliver limet på. Op ved vinduet, der laver jeg det der nummer med klemmerne igen. Se, hvor mange der kan sidde. Og det gør ikke noget, der er en hel masse. Så er forskærmen klar til at pakke ud. Og det er jo fantastisk. Her er vi allerede i gang med det er bagruden, som jeg ikke limer på nu. Jeg laver kun kanterne, som den skal limes på, fordi så bliver det en stor plade. For det, der er bag, det er kun lige bagsmæk, og så lidt op ad vinduerne, der er et sted at lime bagruden på, for den skal jo også, der skal laves hul, så man kan have numsen der. Nu skal vi lige have tegnet det sidste af bagsmækken op, og det gør jeg med den her lineal, og så passer pengene. Der skal lige være lidt snit på oven, som ikke er helt ens, fordi det skal passe med det der hul, hvor der skal være bagrude. Og nu tjekker jeg lige, hvordan det passer. Nej, prøv lige at se en gang til, hvor jeg er heldig. Det var vel nok dejligt. Nu skal jeg lige lave 2 buk allerbagerst på bagsmækken. Og det er fordi, at der skal den jo gå ned langs med bagenden af bilen. Og jeg kan bedre lide, at det er sådan 2 lidt blødere buk, end at det er et skarpt. Prøv at se. Så ser det sådan der ud. Dem spænder jeg lige sammen med nogle brædder, og så de der skruetvinger igen. Og de får lov til at tørre her. Så er det klart. Og så er vi simpelthen klar til at gå ind i stuen og lave demonstrationsfilm. Her kommer jeg gående, og jeg tager bilen. Og den vejer ikke særlig meget, og det er meget heldigt. Det er nok fordi, jeg ikke har brugt så meget træ, som jeg ellers kunne have brugt.